Holy shit, nogle seje banners, jeg lige får her som gratis gave, var. Wow. Dem er jeg altså bare glad for. Earn rewards. Okay, det må jeg kigge på. Der kom en ny update. Det virker ikke som om, at det er verdens største update. Men det er noget med, at Corny skulle begynde at blive abducted, sådan som jeg forstod det. Aliens ligesom Coral har været, og Slurpee. Og så skulle der komme noget... sådan noget her, hvis man er crewmember. Som, så er sådan en fin lille video af... Altså, nu har jeg så godt set det her, og det... Jo, altså ideen er da fin nok, men... Men så er det heller ikke federe, synes jeg. Ja. Så man får backlink, man kan customize, og sådan nogle sådan duelige pickaxe. Det der dog er med det, det er, at hvis du køber crew... Nej, altså nu den der, okay. Den har, ja, så den har jeg nu. Så får jeg den her den 14. Tror jeg. Det er ikke sådan, der stod. Den 5. Så det vil sige, om 14 dage cirka, der får jeg den her. Og så skal jeg vente en måned mere, så får jeg den der plus den der. Skal vente en måned mere, og en måned mere, og en måned mere. Som 6 måneder, der får man den her seje PX. Wow. Ja, nej. Altså, den er meget fed, hvor man kan customize den. Det kan jeg godt lide. Men den bliver bare grimmere og grimmere, faktisk. Og PX'en er pisse grimme, dem gider jeg heller ikke alligevel. Så den her kan jeg faktisk meget godt lide. Den er meget cute, den kan jeg godt lide. Alt andet er det lidt glad med. Men jeg kommer nok til at have det her crew noget alligevel. Så jeg får dem, men jeg kommer ikke til at bruge dem. Som sagt, ja. Den er meget nice, den her. Den er ikke så stor. Så kan man sådan customize den. Med farver, så hvis nu synes jeg skulle passe til det her, så finder jeg lige et andet skin. Så kan man gøre sådan der, og man kunne gøre... Sådan der måske. Og så den her, sådan der. Noget i den stil, ikke? Og så, ja, dem, de kommer så senere. Man kan se, for eksempel, altså det er jo pissehamrende grimt. Det der kan måske lige gå. Men det, jeg kan stadig bedst lide den her. Så, ja. Men vi skal lige se på Corny, som er blevet taget, og se om der sker noget andet. Så, ja, lad os bare gå med gang. Hvad siger... Wait. Er der ikke sket noget med Corny endnu? Nå. Fucking fed update, mand. Så der er sket absolut ingenting, faktisk. Eller hvad? De har ikke lavet en update, om der er sket noget som helst. De har ændret UI'en ind i, når man skal sådan vælge game mode, kan jeg se. Men... Er det det? Der er ikke nogen strål. Ingenting i Corny. 10 ud af 10 update. Eller... Altså, what? Okay, Slurpee har fundet navn. Det hedder Sludgy Swarm nu. Det gør, at der sker noget dernede. Eller er det bare fordi, siden det er blevet lavet om, at de så kalder det nu? Måske. Altså... Det virker ikke som en update, det her. Jeg gad godt, man kunne tage det der ikon af backblinget. For den distraherer faktisk lidt, synes jeg. Dang it. Ej, jeg skal bare ramme et skud mere. Nej. Nej, det ligner umiddelbart sig selv. Altså sådan, det var smadret. Men hvis det havde været lavet om, så havde det nok også været et spørgsmålstegn med. Jeg har bare ændret navnet på det, men... Ja, det er faktisk lidt mystisk. Hvorfor de gjorde det? Ja, det ligner 100% sig selv. Så... Igen. 10-10 update. Wow! Jeg ved ikke, om det var ham, der begyndte at... Nej, jeg tror ikke, det var. Gav vi mange på den her? Oh, fuck. Dang it! Au! For satan.
What fuck? Var det en railgun? Ah. Hang match. Oh, han har sådan en. Kyl. Puh. Mange tak. Wait, hvorfor min pick er sådan her? Det matcher jeg overhovedet ikke til. What the fuck? Maniac. Altså, what? Jeg vil ikke have to af dem af mig. Jeg kan godt tage matchen. Oh fuck. Du tager lag med en. Du tager slipgun. Slipgun. Det er din. Det er din. All yours. Det kan jeg ikke lave. Oh fuck. Okay, ja. Hvorfor er det en her også? Hvad fuck? Det er ham, der har været kaldt med den der. Ah. Nej, han var der! Nej, han har været så i tønden lødlingen! Jeg har en dårlig dag. Jeg bliver smidt, synes jeg. Ej, men så kommer der en mere. Så prøver at lunge væk fra ham, så lander jeg på en anden. Og så lunge jeg væk fra ham, og så lander jeg på en... Altså, hvad... Hvad er chancen? Hvorfor er der sådan en idé? Jamen altså... Men jeg kan godt lide, at han bruger den der. Det er respekt. Han rammer bare ikke så meget, men... altså det du det er nok verdens sejeste update nogensinde der er kommet. Jeg er ikke hvad der skete. Jeg vidste ikke hvad det var. Jeg var klar til at skrive noget. No. Intet. Jeg var klar til at skrive nej sir til dig på jeg tænkte. Ja. Der er sket ingenting. Der er kommet så det er ligesom UI. Jeg forlod det. Ja. Yeah. Ej der er de der wild weeks dem jeg ikke har set. Nej. Så lige nu der er increased spawn på launchpad. Og så der er Rift to go high og Bouncers. Ja. Okay. Men der kom en ny update i dag, og der er ikke sket noget. Der er en mere død herinde. Der er en mere. What? Jeg sætter lille til det derinde. Wow! Der var jeg jo! Løb! Jeg skulle til at skyde, så kom du bare løb ind foran. Han skal jo lige først, så han ikke... Han brænder sgu da ilden. Ah, okay. Pas på mig! Pas på mig! Protect me! Død! I protect you! Convert it! Okay. Oh, han er armt for... Næsten altid skal han have helt fuld op. Han er knocked. Nice. Han er knocked. Wow, hvor er han? Der! Jeg ramte 3x34 med en guldpump. Det er kraftens hule. Han havde sikkert haft en gruppe pommer ramt af 100, altså. Hvad laver du? Jeg kan til at hoppe. Jeg skulle i min inventory, så kommer jeg lige til at fucke mine hænder. Og så kommer jeg til at trykke space. Du ikke, det er min kjoler for dig. Jo, lidt. Hvor rammer... Hvad fanden sker der? Han smidt. Well, correct, så han prøver ikke trans. Jeg ved ikke om... Okay, han er stadig trans. 176 på ham her. Jeg prøver lige at drille hans ven. Nok ham, ja. Nå, oh, ej. Dig, han har landet i vandet. Kommer en anden. Wow. Han er lige sådan der. Han er to. Lander i vandet ned under. Der er mere end to, ja. Bare prøv at se, om jeg kommer væk, hvis det er. Jeg tager bare strømmen væk hen mod broen. Hav. Oh. Okay. Oh. Okay. Han har 3 HP. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her, men jeg gør det. Hvad gør du? Jeg købte en 6-shooter. Why? Jeg har ingen idé. Ah, den er sgu sølle igen. Ja, det er den. Ja, jeg kan... Den
gider bare ikke komme ned den her fucking lange hånd går ned, jo. Ja. Nå, så har man bare en masse healing. Kæft, det var godt, at jeg tog en købte en 6-shooter så. What the heck? Ja, har du en rift? Ja. Yeah. Jeg har mange hold lige pludselig. Ja, jeg ved det ikke. Jeg skal bare gå på afstand, så er det lige... Hvad? Den tror jeg. Den er helt oppe, så ja. Bag dig. Og de andre kommer igen nu. Bare rift, bare rift, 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 rift. Jeg er lige heal. Jeg tror, de andre går på de andre. Er det mig, der først Upgrade! Hvordan ser min pickaxe ud ved dig? Hvad farve er den? Den er grøn i det der. Ja, men altså... Så er den blå og lilla. What? Den er... Ved mig er den bugget. Den er rød og hvid. Oh, så det er sådan den originale, det. Ja, ja. Det er din 6-shooter. Ja. Det er min bedste ven. Jeg ved ikke hjemme så meget sammen. Ja, det har jeg nemlig. Åh, der er noget spil ved siden af Oxus. Så er der bare om at hoppe ud, og så bliver du bare gennem laser den. Hop på banen! What? Man bliver fucking laser, når man hopper på noget spil. What? Min 6-shooter! Din 6-shooter! Jeg troede, det var dem, der var der, der går på. Nå, det var det. Der var der noget mere. Jeg har jo fucking... Fandme en dårlig tilfører. Godt nok en detour, skal jeg få fat i min loot, da. Hvis han er en gamer, så tager han securen. Selvfølgelig er han ingen gamer. Han overvejede det. Ej! Tag den! Ej, helvede! Jeg har brugt 400 guld på det lort. Jeg mener, det bedste 400 guld, jeg nogensinde har brugt. Lort! Nice. Third party! Regaline. Han blev eksplosionen. Så er der en mere her. Så er der mate med ham, jeg er dræbt. Jamen, der er også en her. Ja. Fragget. Fragget den ene. Og du. Nice. Easy third party. Ja. Åh. Oh. Det. Bare jeg går rigtig. Hey, hvad du? Ja, men det, ja. Ja. Fuck, det spreder så meget. Holy shit. Det er godt. Nice. Der er et hold. Jeg følger dig det. Han har et hukker mere. Sådan. Nice. Oh, løb rift. Har I en ovenpås? Ja, jeg rifter. Kan du komme ind i bog? Åh, oh, nice. Ja. Uha. Høj da. Masser. Skal væk, mand. Masser af liv. Ah, den er en løbe. En nok. Er det? Ja, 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 masser. Det var jeg sgu ikke første der. Det bare bløder. Okay. Hvor sjovt, så lige sad en hernede. Ja. Det har vi prøvet før. Ja. Jeg kommer et hold mere. Der er et hold mere på os. Skal jeg bare rift? Bare rift. Ja, helt rift. Åh, du var der. Åh, jeg troede, du var der. Lad os tage en lazy. Er det en... Ja, nej, ikke helt faktisk. De skyder efter mig! Ja, yeah, fuck, der var mange i luften nu! Ja, vi kom i overlufte. Vi skal ind i det bygning, der bakker helt andet. Ja, ja. Sådan, så. Det er meget hyggeligt herinde. Vi har toiletter det hele. Ja. Yeah. Og grill. Ja, yeah, vi har jo alt, hvad vi skal bruge. Hvad skal man bruge af, ud over en grill og... toiletter og toilet. Ja. Det er ikke posh. Hvad er det? Ikke? Nej. Oh, det er der. Nok en. Sej. Okay, au. Åh, oh, der ligger ting hernede. Der ligger guldting. Nok. Der. Dan. Overhaling. Shit. Jeg kan have min RPG med jo. Hvad så, hvad fuck? Hvad lever du? Jamen, ja. Ja. Vi sætter også... Nå, det er 4 hold tilbage, så der er 2 soloer. Au. Jeg kan jo lige få min... Jeg er overhovedet ikke ude efter det her. Jeg mister mere liv, end jeg havde. Ja, det er ikke... For helvede! Ja, det er jo, hvad der sker.
Jeg prøver at få fat i mit gæld. Kommer tilbage. Ja. Ja. Damn. Oh, fuck. Shit. Oh, fuck! Ah, fuck, han rammer godt! Shit, han rammer godt! Hvor ved han, hvor jeg er? Altså, han rammer virkelig, virkelig, virkelig godt. Han prøver stadig et andet sted. Gør det ondt på mig, det her? Mere på mig, tror jeg. Ja. Det gør næs. Det gør det. Det har jeg mistet af PG'en, den ved jeg ikke, hvad du er. Det sender mig. Okay! Perfekt. Havde han slut til? Ja. Jo. Så er det ham. Jeg ser ikke, hvor er spils der. Vi må hinanden, de to der. Hvad? Nå. Ja. Ud. Det er, det er ham der, der rammer godt. Han er godt. Og hvor bouncer han lige hen? Åh, oh, fuck. Det ved jeg ikke, men han rammer stadig godt. Han! What? Let's go! So fuck, han rammer godt! Okay. Hold det op. Holy shit. Han er laser, man. Hvorfor gik gode enden? Ja. Hold det op. Okay, det er en voldsom dag, synes jeg. Ja. Holy shit. Skal vi stoppe med slagene? Ja, det tror jeg, det er en rigtig god idé. Ja. Holy shit, han rammer godt. Ja.